Jeg spurgte Majpin, om hun ville være med til sådan en quiz. Vil du være med i en quiz? Næ. Fuck, hvor fedt! Hvis du synes, det her det var mega sjovt, så husk at smide sådan et mega fedt like og skriv en kommentar om, hvad du synes, og hvad det sjoveste tidspunkt, og hvad for en slags holdning, du har til frøer. Du vil nok ikke regne med, at det vil gå så hurtigt, før du fik et nyt afsnit til, hvad? Din lille bandit. Hej, jeg hedder Morten Laursen, og jeg er en fuldtidsidiot. Hvis du kan lide den her video, så giv den altså dit like, og skriv nede i kommentaren det, der bliver sagt i videoen. Og nu når vi er i gang, så synes jeg lige, du skal subscribe, fordi så kan du se mig gøre mere lort. Det tager kun et øjeblik, og du kan som sagt altid trykke på den en gang til, for at lade være med at subscribe til mig. Gør lige alt det der, ellers så sker der noget med din mor, okay? Hold da kejsel med pomfritter. Det her, det bliver en rigtig god rørsuppe. Ah! Er klokken seriøst så vildt mange ud af det blå, uden at rent faktisk tog henstille til det? Åh oh, nej. Hej, mig! Tag så dit cam på, jeg siger det ikke fem. Oh, what the fuck, du er stor. Det er min patter. Ja. Maj, ved du hvad det her er? Nej. Det burde du! Det var den sværste kvinde med MMK-kvinde! Woo! Du kan den ikke lide. Du skal ikke skræmme min kat væk. Ja, her, tag ham. Okay. Nu rammer. Hvorfor er der to katte nu? Duplication glitch? Er du den ægte? Er du en kat? Den ægte, uha. Jeg tror, han er den ægte. Bro, det kan ikke passe. Nå. Se, han er væk. Se, han er væk. Okay, Maj, før vi går i gang med alt det her quiz, så vil jeg lige informere dig om noget. Kom med dig, hvorfor? Jeg har hængt kagemanden på væggen. Har du dræbt kagemanden? Jeg har ikke, han valgt det aktivt selv. Aktiv dødshjælp er... Der er sgu da også en Maj der. Duplication glitch! Altså, hvad fuck laver vi? Hvorfor duplikerer vi alt? Hvorfor har jeg en kopimaskine ud af det blå lige pludselig? Gud, jeg skulle sgu da egentlig skaldet. Skulle du låne mine fødder? Jeg synes... Jeg synes faktisk, hvis vi gør det equal her. Jeg kan ikke lide at være skaldet i dag. Oh, og jeg tager ikke bare på, jeg laver den her. Oh yeah! What? Okay, Maj, så det vi skal nu, det er, at nu får du noget tid til at forklare, hvem du er. Og så i baggrunden laver jeg yogaøvelser. Og jeg gør det forkert, så man bliver sådan frustreret over det. Ja, jeg er altså Majpin på Twitch. Også Mofos nye kæreste, men det ved han ikke endnu. Men Caro ved det godt. Og til dagligt, der laver jeg ikke en skid ud over at streame en gang imellem. Og prøve at være lige så god til yoga som mofo. Uha, alt det rigtige yoga gør mig træt. Jeg har en peruk på og sidder klokken 7 om aftenen sammen og snakker med en pige. Jeg har ingen hjern. Er en pige? Oh. Basically, det jeg plejer at gøre mig, det er, at jeg rent faktisk laver sådan 5 runder til dem, jeg sådan har det her med. Men fordi jeg er doven, så gør jeg kun 3 dage. Okay. Jeg ved ikke hvorfor, jeg følte bare for at gøre 3. Det er jo selvfølgelig en dårlig quiz, det her. Selvfølgelig, fordi jeg er en pige, jeg skal have en færre mulighed for at kunne vinde. Jeg elsker kvinder, det her det er ikke form for seksuelle, opvaskemaskiner. Okay, Maj, den første runde her, den kalder jeg kvinderunden. Kvinderunden? Jeg skal lave en sandwich. I den her runde, der skal du gøre, som alle kvinder gør. Og lige pludselig, så kommer jeg med noget, som du så skal gøre. Og hvis du ikke gør det her, så fejler du. Jeg fejler alt. Så nu skal du gøre en rigtig kvindeting. Snak for helvede. Sig en hel masse ting. Og så ud af det. Min tur på bakken. Ja, fortæl. Vi kom allerede klokken 20:11. Det er lidt tidligt. Jeg var ikke frisk, men jeg havde da sødeste outfit på nogensinde. Ja. Så gik vi rundt og lige prøvede nogle af de vilde forløselser. Ja. Du følger bare slet ikke med. Jo, men det gør min chat også. Hurtigt, Maja. Hurtigt. Gør det der. Jeg lige har skrevet til dig. Hurtigt. Du bliver nødt til at gøre det hurtigt, ellers så springer der noget i luften. En kat måske. Under 9. Du har en gang tilbage! Under 9. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har gjort det. Det var yeah, du nåede det før i tiden, men du vandt runden. Min hals kan ikke. Uha, mit blodtryk det er allerhøjest lige nu. For ligner jeg sådan en Whitney Houston med det her. Okay, Maj. Nu skal vi ud i noget lidt mere kreativt. Jeg har hørt fra visse kilder, at du er meget kreativ. Folk må ikke lyve. Du er kreativ, har jeg lige bestemt mig for. Okay, jeg er kreativ. Yeah, kreativ! Yeah! Så derfor, så skal du nu nævne 31 forskellige musikere. Rasmus Seebach. Åh, du går allerede i gang. Top Gun, Nickelback, Evanescence, Bebereksa, Nicki Minaj, Britney Spears, Lil Sus Nora, Aaron Chupa, The Script, Elva. Ava Max. 12, Imagine Dragons, Camila Cabello, Katy Perry, 15, Italia Brothers, 16, Smoker, 17, Shawn Mendes, Camila Cabello, Panic at the Disco, 20, Lipa. Hurtig ny regel, 10 af dem skal være afrikaner.
Er vi klar? Åh, du har rent faktisk fundet en liste. Yeah. Boy. Okay. Burner Boy. Davido. Diamond. Platinums. Ja? Edikenso. Jeg kom lige i tanke om, jeg burde måske have taget tid på det her. Det her, det bliver nok sådan. Det burde sådan. Du måske tage Cody. Så, nu er der tid på. Tiva Saga. 3. 2. Det var ikke en god sang. 1. Du har tabt. Ja. Okay, Maj. Nu har du allerede... Hvordan fuck har du allerede været gennem 2? Jesus Christ. Okay. Nu skal jeg lige komme på noget. Derfor så laver jeg nu noget dramatisk. Nu ruller jeg rundt på min stol her. Og når jeg så har været mod dig igen, det vil sige, jeg kan kigge på dig igen. Ja. Og det er en ære. Så har jeg fundet på noget, du skal gøre i sidste runde. Det kan være intenst, og det kan være spændende, og det kan være farligt. Må jeg gemme mig? Må du gerne. Oh shit! Okay. Der var noget, der hoppede. Hey. Jeg er en mand, så slap dog af. Det ved jeg godt, du er. Okay, Maj. Men før vi ser det spændende resultat, så skud ud til den her dejlige kommentar, jeg har fået på en af mine seneste videoer. Jeg er vild med den her kommentar. Kunne du tænke dig at komme op på en video? Så husk at skrive en kommentar lige nu. Og lad os så komme tilbage. Skal der mælk eller sukkerpops i skålen først? Chocopops. Jo, Chocopops, ja. That is correct! Hey! Var du seriøst i tvivl? Ja, jeg spiser aldrig morgenmad. What the fuck is wrong with you? Der skal aldrig mælk først. Det er psykopater, der gør sådan noget. Jamen, jeg er psykopat. Ja, lige præcis. Derfor tænker jeg nok, du var i tvivl. Prøv, jeg er fucking fynbo. Hvad regner du mig for? Undskyld alle andre fynboer. Jeg kan ikke lide folk fra Fyn. Okay, Maj, jeg har nu valgt at regne alle dine resultater for de sidste sammen her. Svaret har jeg en meget dramatisk kuvert. Uha. Meget dramatisk. Ligger i den her magiske isterningmaskine. Hvorfor har du en isterningmaskine? Hvorfor har du ikke en isterningmaskine? Oh my god. Og den er ske her. Der står der svaret på, om du har vundet eller ej. Åh, oh, det er nok stort det her resultat her. Du har... Jeg har... Du har vundet! Det er mig en fucking ære at være med i det her og kunne vinde det, altså. Jamen, så vil jeg sige tak for, at folk har set med i endnu et afsnit af Verdens Værste Quiz. Jeg er ret sikker på, at det her det er afsnit. Wow, du gør mit arbejde for mig nu også. Og tryk lige på like-knappen, hvis I vil se mig igen. Hvad skal de kommentere, mig, Pien? Morten Laursen er rigtig, rigtig flot. Og så ses vi næste gang. Den her paryk, den er faktisk virkelig varm. Jeg altså har det virkelig ikke ret godt. Ja, du er som Tony nede for rygerklubben af. Ja, det gør jeg virkelig. Nå, skud ud til mine medlemmer. Dan G. Moller, Emil Henske, Knud, Mark Herlovsen og Overgaard. Takket være jer, så kan jeg tage min varbror ned over til børnehaven.